Hej og velkommen her til den 23. december. Vi laver en lille opdatering her på, hvordan vi selv føler, at det er gået med vores kære julekalender. Ja. Altså, der er nogle ting, vi har fundet ud af, der lige skal gøres anderledes til en anden gang. Ja. Så, der vil blive lavet lidt ændringer, blandt andet. Nu har vi valgt en spil i vores lysling, det får det ikke været sådan helt vild tilhænger af. Men det var nu sådan set lidt med vilje, vi lavede den på den måde her. Ja. Men det er for noget, det vi ser på til, hvordan vi gør næste år. Nå, ja. Ændrer det lidt. Ja. Nå, vi har valgt at sige, at vi kører med den samme lysletning hele vejen igennem. Ja. For at få en ensartighed i den. Så. Men det var sådan lidt med vilje, vi kørte den sådan lidt lav i belysningen. Ja. Så. Det var sådan set bevidst valg, vi lavede. Så man, det tror jeg nok, vi laver om til næste år, hvis vi laver en igen. Ja. Så bliver der lidt mere lys på. Ja. Så. Men altså, det er egentlig gået sådan, okay. Altså, du kan ikke sige, vi ikke har haft vanvittigt mange seere på dem. Det har vi ikke, men Vi overvejer, om vi skal gøre igen til næste år. Næste år. I hvert fald. Vi har også snakket om, at vi måske kun laver en adventskalender næste år. I stedet for, ja. I stedet for. Og så efter, om det er sådan en større succes. Hvor det så bliver nogle lidt længere videoer, men kun 4 stykker. Ja. Det er også en mulighed. Det går vi stadigvæk lige at overveje, hvad vi skal og ikke skal. Men nu må vi se, hvad det ender ud med. Ja. Så. Men hvis der er nogen, der ellers har nogle forslag til, hvad der eventuelt kunne gøres anderledes til næste gang, så er velkommen til at skrive en kommentar. Jeps, det er I. Så. Men var det ikke det, vi havde på programmet i dag? Jo. Kan I hygge jer, til vi ses i morgen.